Hej og velkommen til endnu en vlog her i Prag. Drengene, de ligger stadig inde og sover på værelserne og hygger os noget. Men klokken den er simpelthen 11, så vi skal ud og opleve Prag. Så ved jeg ikke, om I kan huske det, men B.S. han sagde i går, at han ville stå op og lave pandekager. Og hvor fanden er han? Nej, han er her ikke. Pandekager hver morgen. Okay. Hvad gør du? Jeg laver pandekager hver morgen. Du laver pandekager hver morgen? Ja. Så jeg tror lige, vi går ind og vækker ham, så han kan lave pandekager. Drengene, de var i byen i går, så de er helt færdige. Godmorgen! B.S., du lovede, vi skulle have pandekager. Hvor er I? Hvad er det nu? Hvad er det her, man? Fuck, min bøsse var... Vi skal have pande. Kom, vi går ind og væk, skrub. Skal jeg gå ind og væk ham? Gustav, vi skal have pandekær! Ej, jeg er træt. Så kom du, vi skal have pandekær, Gustav. Jeg vil have, jeg skal sige, bare sådan vågen op af sengen. Vi skal have noget masse i dag. Vi skal lave alt muligt. Hvad siger du? Fuck dig. Fuck dig selv, mand. Fuck dig, B.S. Jeg troede, du skulle lave pandekær. Ja, det troede jeg også, B.S. Hvor er vores pandekær? Kommer du. Så er der pandekager. Der er ikke smør, der er pandekager, okay? Du er i gang. Fedt, mand. Ja, ja, så lige lad mig lige være, okay? Okay, så du laver dem alene, eller hvad? Ja. Ej, ikke fint. Er du godt i gang, B.S.? Ja. B.S., har du set, jeg er på forsiden af Metro Express? Nej. Jeg er på forsiden af Metro Express, og der står her. Han bruger alt for lang tid på toilettet. Nå, ja, det var det, der stod. Hvad fuck lige det? Åh, du lækker, hva'? Hvor er de har fået den der også fra? Drenge, fuck af med, jeg skal lave pandekager nu. Okay, vi smutter. Så er der pandekager. Albert, der er mad nu. Er der mad nu? Ja, der er mad nu. Det er godt ud, det der. Jeg er faktisk sulten. Nej, B.S. har givet den gas, hva'? Jamen, jeg gider ikke sidde herovre, drenge. Jeg kommer over til jer nu. Hvad så? Det er ro egentlig. Det er ro. Hvad er der? Er det dårlig pandekær? Hvorfor går du skrubbet? Er det dårlig? Hvad er det lavet? Det skal du ikke bruge. Spiser jeg. Fy, mand. Høj. Du plejer at lave vildt gode pandekær. Ja, du plejer at lave vildt gode pandekær. Lad mig bare snakke sammen. Hvorfor har du lavet dem så dårlige, mand? Dreng, så lav det selv, mand. Du skal ikke være sur derovre, Mies. Nej, jeg synes, det er gode, men kun de er fine. Det er ikke din skyld. Nej, det er ikke din skyld. Og det er ikke din skyld. Jeg tænker simpelthen, at i dag der skal vi få hygget og få set Prag. Og der er ikke ved, hvad det er for en dag i dag. Hvad er den dag? Det er valentinesdag. Jeg har kræftet mig også pæne lige her fra Sverige. Det er valentinesdag, og derfor så synes jeg, at vi skal lave noget griner. At vi skal lave dagens udfordring, som er, at Gustav skal give en pige blomster. Hvad? Vi laver en udfordring hver dag, og i dag der giver du en pige blomster. Nej, det er ikke mig, der skal gøre det der shit. Er du ikke med på det? Jeg kan lige snakke med om med konen og hjemme. Nej, hold nu kæft. B.S., det er ikke din skyld. Slap nu af. B.S., hvad er det der? Det er Mojo-underbukser. Drikke, vi skal ud nu. Hvad fanden er det, I laver? Drenge, hvad fanden? Hvad så, drenge? Hvad er det, I laver? Albert, du skal være med. Vi træner. Vi har bevæget os udenfor nu, og nu skal vi simpelthen ind og gå i midten af Prag, hvor vi skal se flotte kirker. Vi skal se på politivogne. Ej, det skal vi ikke. B.S. svar, politimand. Fuck the police! Og så skal Gustav jo ind og give en pige blomster, fordi det er valentinesdag. Vi skal ind og lave en challenge. Det bliver faktisk ikke noget sjovt samtidig. Ja. Det er simpelthen dagens challenge, og så er det dig, der får challengen i morgen, B.S. Nej, det er dig. Nej, det er dig. Så skriv i kommentaren, hvem der skal lave dagens challenge i morgen, så kan vi se, om det bliver mig eller B.S. Det ser sjovt ud, det der. Så er der sofa. Der er grøn pil. Der er grøn pil, det er sjældent, man ser det. Ja, det er sgu da tit. Åh, prøv lige at tjekke den her. Den der, B.S. Kæft, den er vild, den her. Vi står ved banelæmmet i Prag foran stationen. Jeg må så lige have lov til at sige, at det er vel lille. Jeg faktisk godt lide tog. Kæft, hvor der mange skinner. Kan I se de der tog der nu? Ja. Det var bygget i 1987. De er faktisk meget sjældne, men det er sådan et tjekkisk tog. Jeg er sikker. Hold kæft, hvor solen skinner, mand. Hebet. Og gutter, ved I, hvorfor solen skinner? Hvorfor gør den det? Prøv at kigge op. Solen skinner altid på stjerner. Okay. Ej, der er sgu mange mennesker her i Prag. Det er den store gågade, det her. Jeg skal lige altså lige have en energidreng, fordi jeg er bygget efter nye sko. Er der kun damesko? Vi simpelthen kommer ind, og der er kun damesko. Det er det eneste, Gustav har. Bring it on, man. Jeg kan lige den der bordeaux-farve. Bring it on, man. Gå i det her. Den er sgu da fed, er den ikke? Bring it on, man. Hvor B.S.? Altså, gider han ikke komme ind?
Hvad laver I? Det er damesko. Ja, det er det, Gustav kan lide. Ja, det. Bring it on, man. Albert, du skal sidde ved ham der. Skal det? Det er din soulmate. Det er så meget dejligt. Så? Nej. Hvad så, homie? Nej. Hvad så der, mand? Hvad sker der, mand? Hvem er du? Jeg hedder Kevin. Det er Kevin, mand. Så vi skal jo lige med venner her på. Hvad er alle gutterne her? Hvad så, gutter, mand? Hvem er I? Hvad laver I hernede? Vi er på tur. Har I hørt min nye sang? Nej, vi gider heller ikke rigtig høre den. Nej. Eller sjov. Eller var sjov med dig. Gå hjem og hør den, gutter. Nej, vi ses. Så sagde det bare. Ja, det lavede det. Men du kunne godt lide det. Jeg kunne godt lide det. Vi ses, gutter. Pølser, der er pølser, der er vildt ud af det her. Det er en pølse. Ja, det ser sgu godt ud med de pølser. Skal du have noget, Gustav? Det er en sortidsburger. Ej, lad os spise en quick café. Small Nuremberg sausage. Ser ulæg ud. Fuck. Hvad fuck er det her for noget shit? Hvad har du fået? Åh, der duer personligt. Jeg har fået en burger med pølse i. Bring it on, man. Der er ikke noget, der er, ikke kun, der er kun pølse i. Gustav, det er en hotdog, så det er faktisk en hund, du spiser. Ja. Hallo. Gustav, der er en rose. Vi skal lave challengen. Det er mig. Nu har vi simpelthen købt rose, som Gustav han skal lave challenge med. Til mig. Gustav, er du klar til at gå over til en random og lave din rose challenge? Det bliver sjovt. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day. Fuck it. Hvad sagde de til mig? De sagde, fuck it. Kom herover. Jeg går lidt på afstand, så du kommer. Du går med ham. Tag ham der. Hallo. Gustav, han vil gerne. Ham der vil gerne være Gustavs valentine. Så sådan en video, og så tænkte bare, hvad? Fuck, hvor var det akavet, det der. Det var rigtig akavet. Happy Valentine. Hey Albert, du skal over og snakke med din ven nu. Hvem? Din amigo. Nå. Og hold kæft, hvor er der flotte biler her. Prøv at kigge. Det er altså nogle af dem, der holder. Det er de gamle, flotte biler. Jeg har været her, og så flyttet med en sjov mand, der sang fødselsdagssang sammen med mig. Så er der is. Holy moly. Det er en Porsche, Bias. Den der bil har vi om 2 år, mand. Et år. Okay, 1 år. Slap af. Er vi der ikke snart? Ved du hvad, Gustav? Vi er der lige om lidt. Der er jo ingenting her. Jo, vi skal over til kirken her. Og der, hvor der sker sådan noget, det er lige herovre. Jeg håber, jeg møder hende igen. Kom, min valgte. Dude, jeg håber altså virkelig snart, vi er der. Vi er her nu, Gustav. Oh. Vi er her nu. Så er vi her. Er det godt, så er vi her, gutter. Dude, altså, hvor fuck var den kirke? Det kan ikke være. Det er det, vi vil lastbil nu. Dude, jeg vil bare fucking gerne se den kirke, altså. Altså, kom, så går vi herover, kom. Det er den her vej, kom nu. Gud, jeg har styr på det, kom. This way, way. Vi gerne tage. Ja, selvfølgelig må I det. Så er vi lige med nogle piger. Piger, ved I, hvor kirken er? Vi går lidt efter en kirke. Hvad er det for en kirke? Det er den meget gammel, har vi hørt. Gammel kirke. Godt, hej. Hør, gutter, jeg fik lige at vide, hvor vi skulle hen. Den vej. Det er sådan en virkelig flot lys. Har du en god dag? Vi ikke fået noget mad. Vi ikke fået noget morgenmad. Og vi fik din pandekager. Nej, det kunne man ikke spise. Det var uspiseligt. Der er restaurant lige herovre, bedst. Det er det, jeg siger. Nu er vi her. Jeg styrer på det. Alle de søde damer. Gutter, jeg har gode nyheder. Vi er ved kirken. Jeg er sikker på, at det er den her kirke. Det er den der kirke. Hold kæft, der skal tage selfie. Excuse me. Can you take a picture of us? Hun er sød. If you just hold it. Okay, and I press what? Thank you. Så fik vi sgu da taget et selfie, hva'? Ja, hold da. Skal vi have mad nu? Ja, vi skal have mad nu. Ja, prøv, det er ikke min skyld, at du laver lortepandekager til os om morgenen, mand. De var fucking klamme. Anina Bias, ham der. Anina Bias. Men jeg kan godt mærke til, at jeg lignede ham der meget. Du lignede ham ordentligt meget, mand. Eller hvem? Hvad så, hvad skal du have? Så er der valentinesbamser. Der er kæmpe hoveder, drejer. Det er kæmpe flod, det der. Det ligner dig, Albert. Albert. Ja? Det er deroppe, ikke? Det er dig. Åh, gutter. Jeg er så begyndt at blive lidt i tvivl om, hvor vi skal hen. Yeah. Vi skal ud og opleve der, hvor der er alle de der ting. Vi går ned til vandet, så går vi langs vandet op. Folks, min underbukser, de krasser. Din underbukser krasser? Ja. Nå, du har emoji-underbukser på, Bias. Der er svampe. Ja, der er svampe. Det var fedt i går. Jamen, altså, det er Laris, og vi har fundet en tætendrøhat her. Tætendrøhat. Kom, tag lige billeder af mig, Gustav. Ja, svampe. Er det flot, Bias? Jeg tror, jeg har fundet din far, Bias.
Herop der hænger BS's far. Nej, det er din far, ikke? Nej, det er din far. Det ligner faktisk. Nej, det er din far. Det ligner din far. Okay, det er min far. Det er Daddy Dyrlund. Det er faktisk sjovt, fordi jeg kalder både mig selv Daddy Dyrlund og min far Daddy Dyrlund. Daddy Dyrlund. Daddy Dyrlund. Ja, hvad siger du? Så er vi sgu ved floden, gutter. Prøv at se, hvor godt det ser ud. Jamen, det er sgu flot, hva' BS? Der er mange måger herude også. Det her, det er ligesom Nilen. Det her er en kæledyr. Den er Frans. Det er det kæledyr, Frans. Det er Frans. BS's Franse. Det er også fucking godt vejr. Det er fucking godt vejr. Jeg tror, det er omkring 10 grader. Men gutter, hvor er det, vi står lige nu? En meget kendt statue, faktisk. Statue! Og udover ved denne fantastiske statue, så står vi i Danske Hus. Så er vi foran det Danske Hus, og det er simpelthen skævt. Vi ved ikke, hvem der har lavet det, men det er mega flot. Det er et gigantisk grønt slot, vi har her. Jeg kan ikke være nogen steder, uden jeg er der. Du ved, der er Albert-butikker, og så har de også mig lige her. Jeg vil bare gerne være sammen med min far for altid. Hvad laver han? Hvad er det, du laver, Gustav? Det er Sonic. Der laver han den der. Jamen, alle spillede Sonic, da de var børn. Der tager han armene tilbage og løber. Præcis. Hvor kæft, han er skør, mand. Gutter, skal vi ikke gå derhen? Det er en gammeldags butik, og der er så rigtig flot ud. Skal vi gøre det? Hvad? Shit, det er en butik, mand. Den her butik er alt for crazy, der er alt for mange gamle ting. Ja, det er sikkert fucking dyrt, alt det her. Er der flotte uger? Ja, det er nogle flotte uger. Hvad sker der, Bas? Vi skal lave en prank nu på Gustav. Vi vil lave en prank nu på Gustav. Gustav ligger derinde og sover. Så vi vil tage tandpasta på hans overlæbe, fordi det siges, at hvis man tager tandpasta på overlæben, hvad sker der så? Så tisser man i seng. Nej, man skider i bukserne. Jeg er her. Nej, Albert, sluk. Nej, undskyld. Fucking klap, det der. Det er Bisses idé. Det er fucking klap.